Anton versus Elliot i dag. Stor mand versus lille mand. Teknik mod krop. Sidste fyr, der skal på start. Oh. Jeg sidder helt ud flat. Det er begyndt med. Ja, han er næsten retired jo. Det er også sparespil. Jeg sidder forsigtigt. Næsten 540. Han hopper også rundt i den. På 540. Jeg sætter dry flip. Han er en pressermand nu, Han er stadig god, Inward. 540, sæt 540 den. Den er fucking fed. Det ser fucking sygt ud. Jeg laver trill whip. Den er overspiller du helt 100%. Jeg har 2 forsøg, du har 1. Andet forsøg. Ja tak, tæller. Den tæller. Der var en stor rampe foran ham, han kan ikke køre videre på den. Anton sæt. Vis chatten min arm. Ja, Elliot han piver fucking meget i dag. Kan du det, Elliot? Kan du det? Stil! Lille mand. Hurtige hænder, hurtige fødder. Og han brækker næsten armen, de gør. Det var S. 360 whip, så. 360 whip. Han er steezy i dag, kan jeg ikke? Ja, se hvad skal jeg Ja, gøre? det ved jeg godt, han skal gøre. Half cap mac. Det er fucking brutalt. Okay, så der er vi ude en lille heel whip bar. Den er en whip bar, ved I det? Ja, det kan vi godt være ude i først. Altså, han knipper dig langsomt. Fuck, det var sød den der. Bar whip. Okay. Han er blevet større, han er blevet stærkere. Nå. Okay. Double whip. Fuck! Halvleg. Vi går videre efter halvlejen. Efter reklamen. Kom. Okay, Elliot laver en striker-reklame lige nu. Kunne du også tænke dig at begynde at købe løbehjul ligesom mig? Så gå ind på striker.com og køb et helt fresh løbehjul. Han kører på løbehjul. Ja. Jeg vil faktisk sige, at hvis alle har lyst til at bruge penge på skudhul, så brug Juli 10. Det er den bedste kode. Det giver dig 10% rabat. Okay, hvad sæt var det? Jeg er rimelig sikker på, at det var Elliot efter den der brutale slam. Yes, it was. Jeg siger det til det der. Anton sæt. Vi forventer alle sammen en double rear end. Nej, man. Hvad har han til os? Striker special. Striker special. Er det forsigtigt drive ude i? Så du har det, har vi gjort før. Ja. Fuck, han er god, mand. Hvad sker der? Prøv. Den kan jeg overhovedet ikke. Jo, Anton, du skal bare use your legs, man. Just have to jump high in the ass. Og det kom fra selveste Elliot Vindspil. Schoolroll striker og landsholdsrider. Julius Nyman, han er ikke rider for noget. Han er basically hjemløs egentlig. Anton sæt. Er han kugt? Er han ristet? Okay, det sviger han sammen. Det er derfor han fejler. Nej. Nu gider jeg ikke mere! For jeg kan ikke klippe det andet ud. Quick break. Han laver nærmest 720 jo. Hvad skal jeg sætte? Chat, hvad skal han sætte? Skriv det i kommentarfeltet. Og I kan jo så ikke lige vente til nogen, der svarer. Jo. Okay, vi venter lige. Vent det musik igen. Øj, der kom en. Jeg sætter en brille. Sæt op på mig. Sæt den op på bar. Sæt en crossfoot. Kender du den der X-up? Kender du X-up? X-up, den er fucking fed. Prøv at sætte den. Den tror jeg ikke, den kan. Lightsaber. Ja, sæt en lightsaber. Jeg sætter for dojis. Op på Anders. Jeg sætter op på Anders. Ej, sorry Anton. Sorry.
Anton sæt. Jeg får det igen, så. Fuck! Jeg sætter bar. Det kan jeg ikke. Det er effortless. Spiller du lidt lækkert, eller hvad? Skal jeg sætte whip på selv? 60 whip igen? Fingerwhip. Lav en fingerwhip. Det tror jeg ikke, Anton kan. Altså sådan, det... Kan du godt det? Fordi det er han ikke så god til. Men så han sagtens kan. Han er vild. Og Elliot han spiller is. Og du spiller scoot, så derfor så Elliot han har tabt. Ise. En is, flere ise. Is. 20, okay, fuck. 20. Det kan jeg godt. 60 bar, det kan du godt, ikke? Nej, du kan ikke. Hvad med 60 whip bar? Det har jeg set det gøre før. Han landede det. Det er faktisk sindssygt content, jeg får ved bare sådan at sidde ned. Altså sådan Elliot han freely giver mig bare alle hans sindssyge clips. Og nu ved vi, hvorfor det er. Jeg kan faktisk give ham 2 bogstaver i det. Det var 180. Det var 180. Det var 180, det der. Kæmpe lort. Den tæller ikke. Ingen gang ommer heller. Ingen ommer til Elliot. Ingen ommer til Striker Scooter Parts. Den eneste vi vil have, det er official Anton Lind. Sandmaster. 10 minutter for en 180. Så vi har dig. Gud, vi har dig bruge 10 minutter. Jeg vil faktisk bruge... Ja, du må 3% på 180, det er fair. Tjal kættet. Og vi tager os der uden briller. Ikke det der gamle. Kan du frontskud selv? Jeg kommer til at være. Hey, du her. Så er vi 2. Han går nærmest også, som om han har brækket begge ben. Jeg ved ikke. Uden at. Brække en albu. Jeg er ret stolt af mig selv. For det er det ikke min eneste chance? Jo. Sæt en front scoot. Du har de to chancer. Så lav en 540 nu. Få ham ud på 540. Ja, den tæller. Ja, tak. Og vi skal være ret kritiske over for hans snart. Hvis nu han drejer 90 grader ud, og så lander 90 grader på den anden vej. Ja, det er dårligt. Nej, det er fucking dårligt. Vel, så vi er enige om, det skal være 540 grader præcis. Hvis det er en grad for meget, så ude. Hvis det er en grad for lidt. Ja. Det skal være 540 grader. Ja. Jeg har en vinkelmåler med os. Du har en meget forsøg. Ja! Har vi ham? Vi har ham nu. Vi har ham nu. Drenge. SCO til Elliot. What the hell? Alle de små var der blevet så gode. Da vi var unge i vores tid, der kunne folk ikke bakke det. Double throwbar. Nej, lad lige være. Elliot, sæt lige en kicklesser. Sæt en heel rank. Jeg sætter frontside for 60. Det tror jeg ikke, jeg kan. Chat er ude. Det tror jeg ikke, jeg kan. Den frontside for 60. Oj! Så er det bare en bartsus, fordi Antons underarm gør jeg lov. Det er ikke rigtigt sæt. Okay, han tager hop. Din tur. Varmt. Alle knep gælder mod det her. Sæt undress. Giv os strip, det var sjovt. Giv os strip. Jeg synes, Anton tænker virkelig lang tid. Men hvis jeg bliver ved med at tænke, skal jeg finde et eller andet i dybet. I dybet. Jeg kan godt prøve først. Det er det eneste, han har tilbage i skuffen. Han gør det helt der. Hvad? Jeg er lige i gang med at lave YouTube-video, nødt til at vente. Han er nødt til at gøre det færdigt. Han har leget med ham hele tiden. Gør det med noget crazy. Chat, jeg sætter... 60 whip umbrella. Nej. 180. Hvad var det, jeg tænkte? Jeg begynder at lave nogle tricks, du lander. Jeg var vundet sådan 4 gange. Du er på 2 gange scoot nu, Anton. Hvad? Du er på 2 gange scoot nu. Jeg vil godt sige, jeg skal have Scooter rider skal jeg have. Sandmaster. Du spiller Sandmaster. Så hvad skal jeg sætte? Kat. Kan du ikke lightsaber? Så kan jeg lige prøve whip and kickless. Jeg synes, Elliot, han er off. Du må gerne prøve igen. Det gør jeg ikke. Eller dit sæt. Lav en bar twist. Jeg vil gerne se Anton lave bar twist. Second set. Og last free redo. And the winner is... Jeg har vundet. Ja. Jeg kan ikke have sat Har du at sige? Først er jeg eller jeg vil på Instagram. Det var en... jeg vil sige, det er heldigt, du vinder på fødselsdag.